Goddag, velkommen til den her podcast, hvor jeg viser, hvordan man laver enhåndsknuden. Enhåndsknuden den er god til at binde ting ned i dybden, hvor du ikke kan komme ned med hænderne, fordi at du kan binde knuden fra oven og så skubbe den ned med fingrene. Når du binder enhåndsknuden, så holder du højre snor stram i højre hånd. Den bruger du egentlig ikke til at binde selve knuden med. Det gør du altid med venstre hånd, også selvom du er højre håndet. Når du så binder knuden, så bruger du ligesom to håndgreb som udgangspunkter. Der er hanen, hvor du har fat med tommel og pegefinger omkring snoren. Og så er der dinosauren, hvor du har fat med lange fingre og tommelfinger omkring snoren, og så går snoren op over pegefingeren. Selve knuden foregår 2 omgange. En hvor du binder med hanen, og en hvor du binder med dinosauren. Man starter med hanen, og det jeg gør her, det er, jeg lægger den ind over, eller lægger hånden ind i snoren, så snoren går op over her, og så kommer højre håndsnor den anden side fra. Læg mærke til, at de to snore nu, de kører i hver sin retning. Så kører jeg lige fingeren ind og får fat i den hvide snor, og hiver den ud igennem her, og så tager jeg fat med tommel og lange fingre på snoren. Bruger de sidste 2 fingre på at trække snoren helt igennem, og så strammer jeg. Når jeg holder stramt, så holder jeg stramt her i højre hånd, og så skubber jeg knuden ned med pegefingeren her på venstre. Og så har vi lige pludselig dinosauren. Fordi vi tog fat i snoren med tommelfinger og langefinger, da vi bandt den første, så er vi nu klar til at gå direkte videre med dinosauren. Der har vi snoren, der kører hen over pegefingeren, og højrehåndssnoren kommer den anden vej fra. Det kan mærke til, at de 2 snore igen bevæger sig i hver deres retning. Så gør vi lige sådan her. Går ud og henter den hvide snor. Det viser jeg lige igen. Bøjer og henter den hvide. Så fører du den igennem her, og så fat på den anden side igen med tommelfinger og pegefinger. Fører resten af snoren igennem, og så presser du den her gang knuden ned med langefingeren. Grunden til, at du presser ned med langefingeren den her gang, det er selvfølgelig, at du nu bruger pegefingeren til at have fat i snoren, og det gør, at når du har presset knuden ned, så har du hanen. En gang til. Ind over her. Ud og hente den hvide snor. Før den igennem, og tag fat med tommelfingeren. Før resten af snoren igennem. Hold stramt med højre hånd, og skub ned. Så har du dinosauren. Så snor kommer den anden side fra. Ud og hente den hvide. Før den igennem, og tag fat med tommel og pegefinger. Og så skub ned med lange fingre. Sådan der. Så det der med enhåndsknuden, det er, at man først binder 2 glideknuder. Og det vil sige, det har vi gjort nu her. Det var 2 glideknuder. Og så kan vi gøre det her nu. Vi kan simpelthen skubbe knuden op og ned af snoren. Og det gør, at hvis det her det var nede i noget væv, skulle binde, så kan vi simpelthen justere, hvor meget træk der er i vævet, når vi strammer knuden. Men det siger sig selv, at det her, det holder jo ikke noget i længden. Så derfor så skal den også låses. Når man skal låse enhåndsknuden, så kan man gøre 2 ting. Det første, det er, at du binder knuden på samme måde som før, med hanen og med dinosauren. Det du gør anderledes, det er, hvis vi nu starter her med hanen, fører den igennem og tager fat, præcis som jeg plejer, så krydser jeg hænderne. Læg mærke til faldet nu. Nu snor de 2 snore så pænt omkring hinanden, som man gør ved et råbåndsknop. Det er altså ikke en glideknude. Ved anden omgang, så har vi så dinosauren igen, og så krydser vi ikke hænder. Du kan se, at faldet det ligger præcis som det skal være. Når vi har bundet den her, så er knuden låst. Det som egentlig også gør, at det låser, det er, at du ikke længere holder højre snor stram, når du låser den. Så der er en variation også, hvor du ikke krydser hænder, men bare strammer med begge hænder stadigvæk. Og den låser også. Det giver en lidt grimmere knude, men den er også låst. Det var enhåndsknuden.